Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra FitFlop. Her vil færdig en super flot slipper slave den her flotte konjakfarve. Den er lige til at stikke i og kan reguleres med velcro-remme her hen over vristen, og der er lige en fed detalje med guldspænderne på. Den her sandal er lavet på den sædvanlige FitFlop sål, som hedder Micro Wobble Ball Sål, som er en meget let og stødeabsorberende sål. Den fordeler vægten på foden, således at man ikke kun står på hælen eller kun står på forfoden, så man har altså en fod og ben, der ikke bliver nær så træt som en normal sål. Det er også godt, hvis man har hælspore eller nedsunket forfod, så har man altså også rigtig godt i den her. Den her deluxe udgaven, så der er lagt kork udenom, og der er lagt skind her, ellers er det præcis den samme sål, som man kender fra FitFlop. Gummisåler nedunder, så man står ordentligt fast. God idé lige at imprænere den inden brug med en god skinimprænering, og så ellers give den noget læderbalsam eller skosværte, der passer i farven. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.